Når jeg så de her kraftige havnearbejdere rulle med de smørdridler og råge og kæfte op, kan jeg huske, at jeg tænkte, sådan en skal du også blive. Jeg havde foreslået min kone, at vi skulle skifte ind i den her motor. Det at komme ind på hovedbanegården og opleve dampen, røgen, larmen, spektaklet, det leben, der var der, det var meget, meget fascinerende. Jeg køber i hvert fald, for så vidt jeg går med mejeriprodukter, udelukkende økologisk. Det er jo ikke sådan, at man siger, det der, det er alt for dyrt. Det at shoppe, det prioriterer vi højere end vores arbejdsliv, sågar også vores sexliv. Da vi kom her første gang, der var der ikke så mange idéer, der lige hoppede op. Her kunne jo blive altiders kontorplan. Vi var så nogle østtyskere. Hvis de kom efter klokken 3:30, så kunne vi ikke køre truk mere. Så gik vi bare fejret. Når jeg kommer her og går ind og finder mit gamle kontor, det er jo lige før, jeg kan se min svigerfar komme drønende med så rullet i mund. Gud, her er der billeder. Det kan vi lave. Her kan vi filme i timevis. Leg, det er simpelthen den første forudsætning for, at man lærer. Vi kan lide Herning, og vi kan lide de mennesker derovre, og de er i øvrigt meget flittige. Og det hænger fint sammen. Hvor der nu er spiseshot. En slækpind igen. Hvis ikke vi har en sjov dag, så er det fandme kedeligt. Ens arbejdsdag burde være en leg for alle mennesker.